bort i den blå horisont. Jeg er her stadig og ordner mit vej. I morgen, der savner I mig. Hej alle sammen, og velkommen til Herm i Danmark, som i dag er lavet af Skagen-redaktionen, der er 8. B fra Kappelborgskolen. I skal i dette program stifte bekendtskab med Skagen her om sommeren. Vi skal møde en vådbinder, en røger, en børneteatergruppe, der hedder Skavdram, og en masse andre ting. Vi har også taget Svend Danelund med i studiet, som er kunstmaler. Han har taget et par malerier med, som vi ser nærmere på. Sidst og ikke mindst har vi besøgt Ørnereservatet i Nørre Bindslev, som vi ser på 2 gange i denne udsendelse. Men nu stiller vi om til Skagen Museum, som ligger dernede. Der er vi indrettet som studie, og der er Snapshot klar til at synge. Og det var Snapshot, der sang Hej Smukke. Nu vil Grene, Lone og Mette gerne snakke om Snapshot. Hvem fandt på ideen til Snapshot?
Det startede med, at vi sang i et ungdomskor, der hed Mellervang. Og der sang vi nogle år med Lotte og jeg, og vi havde en tekstforfatter, der hed Niels Drevsholt. Så efter et stykke tid, der fandt vi ud af, at vi kunne godt tænke os at fortsætte os for os selv, Lotte og jeg. Og det snakkede vi med Niels om, og det kunne han også godt tænke sig at prøve. Og så fandt vi på at lave Giver du knus, som vi sendte ind til Grand Prix. Og så kom vi så frem som Snapshot. Hvem fandt på navnene? Vi ledte i fremmede ordbøger, jeg ved ikke hvad. Vi kunne ikke finde på noget, men så til sidst så kom vores pladeselskab på navnet Snapshots. Det skulle gerne lyde internationalt, hvis nu vi gik hen og vandt. I bor jo begge i Aalborg. Ville det ikke være en fordel, hvis I kom fra København? Nej, hvorfor det? Hvis I blev mere kendt, eller? Vi er da kendte nok. Altså, vi optræder mest i Jylland. Får I mange fanbreve? Ja. Hænder det ikke svar på dem? Nej, de får svar alle sammen. Hvor gammel var I, da I begyndte at synge? Lotte, hun gik i 3. klasse, og jeg gik i 7. klasse. Jeg kan ikke huske, hvor gammel vi var. Hvor meget tager I normalt for en koncert? Ja. Det varierer. Det kommer an på, om det er til hverdag eller det er i weekenden. Men det svinger fra 8.000 til 12.000 per optræden. Hvor mange LP'er har I udsendt? 2. Tak fordi I vil komme. Vi kommer tilbage til jer senere. Heroppe i Skagen har vi et meget rigt fugleliv året rundt, og det er jo meget glade for. Desværre har miljøforureningen de seneste år gjort, at det er uhyre sjældent, man kan se de virkelig store rovfugle. Det vil vi gøre noget ved den her udsendelse, for vi er nemlig så heldige, at vi lidt syd for Skagen i Nørre Bindslev har noget så sjældent som et ørnereservat. Hører han skrig, ja, så er det tegn på, at han er i vældig godt humør, og han er måske ude for ligefrem at søge sig en mage eller et eget territorium. Den har ordentlig vingefang. Kongeørnen har et vældig vingefang. Det er faktisk en af Skandinaviens største rovfugle. Den har et vingefang på 2,5 meter. Og ligesom havørnen, så er det altså de 2 største ørne, vi kender her og har i Skandinavien. En anden ting, som er meget imponerende, det er jo synet. Kongeørnen har jo et fabelagtigt syn. Denne her majestætiske storvildtjæger er jo i stand til at se så ufatteligt langt. Vi kan her på reservatet se, hvordan de kan opdage kyststykker på en neglstørrelse på over 1000 meters afstand. Og det er, hvad vi kan se på 20 meter. Hvad kød spiser sådan en ørn? Kongeørnen er jo med rette luftens store vildtjæger. Den er i stand til at jage meget store byttedyr, for eksempel både ræve og ulve. Men almindeligvis så jager den jo også harer og store fugle som tjur. Og når den jager sådan et stort byttedyr, ja, så bruger den sine fødder. Den bruger simpelthen sine klør. I kan se her, det er det, der er dens våben. Den er i stand til at jage disse krumknive-lignende klør direkte ind i byttets krop med en stor hastighed, når den styrtdykker med 200 km i timen. Og så har den jo næsten allerede i grebet uskadeliggjort i hvert fald mindre byttedyr som harer og unge ræve. Men når den tager et større byttedyr som en ræv eller en ulv, ja, så bruger den også en anden raffineret jagtteknik, i det at den holder den ene fod parat. I det øjeblik, at dyret vil forsvare sig og bide fra sig, ja, så holder den simpelthen foden parat og griber omkring dyrs, altså ræven eller ulvens kæber, så den ikke kan bide. Og så har ørnen det fuldstændige overtag. Hvor meget kød spiser sådan en? Kongeørnen, den kan æde en kylling, det vi kalder en grydekylling, som normalt en hel familie er om at sætte til livs. Så kan den til gengæld holde en pause og kan undvære mad i op til flere uger. Og det er en stor fordel, fordi i naturen så kan kongeørnen ikke altid jage. Der kan være mange perioder med dårlig vejr, hvor den må sidde stille. Men så når den har slået et bytte, ja, så kan den simpelthen næsten foræde sig, så den kan undvære mad i op til flere uger. Hvor lang tid tager det med at dykke ned og få byttet op fra normal højde? Ja, det tager jo ikke mange sekunder. For når du har ørnen sejlende op over bjergtinderne, så kan vi nok forestille sig, når den klapper vingerne sammen, så er det som et projektil, der styrter ned igennem luften.
og så tager det jo kun nogle sekunder for den at tilbagelægge en meget stor afstand. Og alene med den fart, den kommer, ja, så kan den jo flænse sit byttedyr i små stykker alene. Fordi vi ser jo virkelig nogle klør, som er ganske drabelige. Vi kan se her, at de er jo lige så store som kloen på en løve eller tigersfod. Så vi har vitterligt her med en luftens storvildtjæger at gøre. Når den flyver, bor den, eller svæver den, eller hvordan? Ja, altså kongeørnen er ikke så meget en svæveflyver som havørnen. Den bruger altså mere sin styrke, sine muskler, når den skal indhente sit bytte. Men selvfølgelig ligesom de andre rovfugle, store rovfugle, ja, så benytter den meget vinden, fordi den har jo en stor vægt at slæve rundt med. Den vejer jo de her 8-9 kilo, så den skal helst bruge vindens kraft. Er du aldrig kommet til skade med en, og sådan en stor med en? Nej, altså, vi kan jo risikere, ligesom andre, der har katte og hunde, at få en lille rift. Men altså, det er normalt, når ørnen vil lege, så kan den simpelthen lange kloen ud, og da de jo er sygeligt spidse, så skal der altså ikke meget til at få en lille rift. Men almindeligvis, så er ørnene meget kælende, og når vi nu hører hans skrig her, så er det jo simpelthen, fordi han er i et vældig godt humør, og er helt afslappet og rolig. Og det, at vi kan stå med sådan en tam ørn på hånden, det er jo simpelthen bare et bevis på, at han føler sig godt tilpas. Ja, de stikker aldrig af fra dig sådan. Nej, altså ørnene betragter reservatet her som deres territorium. De hører til stedet her, og det er sådan, at de ligefrem er urolige, når de ikke ser, at vi går ude i terrænet. Fordi de hele tiden er bange for at møde mennesket, som er den eneste fjende, de har i naturen. Det er sådan, at de selvfølgelig er glade for at se vores gæster, så længe de er lige omkring bygningerne her. Men så snart vi bevæger os bare nogle få 100 meter væk, ja, så betragter ørnen enhver fremmed som den skal tage sig i agt for. Det er simpelthen et meget kraftigt instinkt, ørnen har. Det er dårligt næb, den har. Ørnens næb er jo først og fremmest beregnet til at flænse kødet af byttet med. Men det er kløerne, der er det absolutte farlige våben. Den har nogle meget smukke øjne. De har nogle smukke øjne, og de har jo nogle fabelagtige evner til at se små genstande med. Vi har jo simpelthen denne her glasagtige hinde, som bevæger sig ud over øjet, og det er jo ørnens kikkert, kan man godt sige. Hvordan får I ørnen så tamme, som de er nu? Vi har her på reservatet en måde at omgås disse rovfugle på, som er fuldstændig på ørnenes betingelser. Det vil altså sige, at de færdes frit i terrænet. Og når vi nu kan stå med ørnene her og vise dem for vores gæster, ja, så er det ikke noget specielt, vi har fundet på at gøre. Det er simpelthen en årtusind gammel tradition, som man kender i Asien og i de arabiske lande. Ja, sågar her i Nordskandinavien, der har samerne tamme ørne, ligesom vi har hunde og katte. Og man har dem ikke bare som en pyntegenstand eller som et legedyr. Nej, man bruger dem simpelthen til at hjælpe sig med at holde rovdyrene i skak. For eksempel, hvis man bliver angrebet af ulve og ræve, som tager rensdyrkalvene, så er det vældig godt at have en forbundsfælle i sådan en kongeørn, som simpelthen kan holde ulve og ræve i skak. Må man stadig jage med kongeørn og sådan noget i Danmark? Vi kan ikke her i Danmark jage med rovfugle, men man bruger det jo i mange lande i udlandet, i England og Tyskland, og selvfølgelig i Asien og i de arabiske lande. Hvor store stykker kan den få der gange? Den kan jo æde ret store stykker af gangen. Normalt så kan den jo æde en hel kylling. Jeg har her et kyllingebryst med til ham, og I kan se nu, at han begynder at kigge efter min lomme. Det er jo næsten ligesom at have en godtepose med til ham. Nu er det jo altså ikke bolsjer, men råt kød, en kongeørn æder. Og vi kan se her nu, hvordan han griber fat i kyllingebrystet her, og I kan se nu, at han skal lige have fat i hovedet, og så bruger han simpelthen kløerne her til at gribe fat, og I kan se her nu, hvordan nu har de næsten fået krampe.
Kan I se her? Jeg kan ikke hive det her ud af ham nu, og det er heller ikke meningen. Det er jo det, der virkelig viser kongeørnen i sit rette element nu, når den griber fat. Og så kan vi se, hvordan han går i gang her med at fortære sin frokost. Vi kan se her, nu ryger kødstykkerne af. Og ja, I kan bedre selv bedømme, hvor store stykker han kan sluge. Her røg simpelthen hele hovedet. Og nu går han så i gang med brystet. I kan høre, hvordan han ligefrem knaser benene i småstumper, og der ryger jo det hele med ned. De ufordøjelige dele, de kommer jo så op igen, ligesom sådan en kæmpemæssig ulegylp. Ja, det er jo simpelthen ørnens måde at æde på. Den holder fast med kløerne, og så varer det ikke mange minutter, før den har fortæret her kyllingen. Det var så filmen om kongeørnen, men vi vender tilbage til ørnereservatet senere i programmet. Som I kan se, er vi nu flyttet ud i museets have, hvor vi skal se 2 fantastiske tryllekunstnere, der hedder Morten og Stefan. De har øvet og optrådt sammen i cirka 2 år, og efterhånden blev ret gode, synes vi. De har lavet et nummer specielt til denne lejlighed. Værsgo til Morten og Stefan. Jeg siger tak for disse dejlige ord, og lad mig lige starte med at gentage, at nok det mest fantastiske, der er overgået dansk tv, er, at vi har sagt ja til at komme og trylle her til morgen. Og må jeg præsentere de 2 fantastiske tryllekunstnere. Først og fremmest mig selv, Mr. Bombay, og ikke mindst min makker, Stefan Bang, også kaldt Mr. Sparto. Og ja, så vores lykkedyr. Og jeg ved ikke, hvad du siger, om vi skal lave et fikseligt nummer i starten. Hvilken et synes du, vi skal starte med? Den. Nå, men så går vi videre til den. Og du kan lige sætte dig herom bagved. Hold styr på det. Så vil jeg gå videre til trickset, som hedder avistrikset. Og det er et, som jeg har fået fra et børnehjem. Det er et, som de gamle gave lærere, de bruger dernede, når de vil tage gas på eleverne. Og det er cirka 1% ud af alt det ballade, der bliver lavet dernede, det er lærerne, som tager gas på børnene. Selvom det plejer at være omvendt. Og hvis jeg lige må præsentere min avis, den hedder ikke noget specielt. Den er der bare. Den er her, så vi kan få sat den lidt lige op. Så vil jeg gerne præsentere mit glas vand her. Og det første, han gjorde, når han sad og læste avis, det var at sidde og læse forsiden selvfølgelig. Og så er der altid en af eleverne, der kommer hen listende, som de plejer, med et glas vand. Og det går han selvfølgelig hen og hælder i avisen. Og læreren, han har selvfølgelig opdaget det og sidder med et skævt smil på munden og kigger på avisen. Og eleven, han kan ikke forstå, at der ikke render noget ned i avisen, men han tænker, at det kommer nok. Og så sidder læreren her og siger, næh, sikkerheden. Men det var da morsomt. Lad mig lige prøve at se. Der var ikke noget her. Og der var heller ikke noget her. Og han gør, som han plejer. Sidder med avisen. Bladrer den lidt igennem og sådan noget. Han tager også lige den sidste side med. Og der var ikke noget specielt i den avis her. Og så bukker han den sammen selvfølgelig. Og da han er på vej ud af døren, siger eleverne, jamen der var jo vand i avisen. Vand i avisen? Hvis der er vand i avisen, så må vi hellere lige hælde det ud. Og så siger han til eleverne, tak for vandet. Og så går han ud. Samtidig med, at jeg siger, velkommen til min makker, Stefan Bang. Det var sådan en måde, som man kan afskrække børnenes metoder på at gøre lærerne til nogle nervevrag. Men vi går nu videre med et tørklædetræk. Jeg vil nu vise jer her, hvor vi har et langt rør, der er tomt, og det er fuld af tom. Og vi har 3 tørklæder. Et blåt, et gult og et rødt.
3 tørklæder putter vi nu ned i glassene, og der er låg på glassene, så tørklæderne de skal kunne slippe væk. Sådan. Og vi skal selvfølgelig også have det røde. Så vi nu har de 3 tørklæder i glassene. I kan nu se, at vi har det røde her. Det stiller vi nu røret over. Ligesom mærkerne viser et rødt nederst. Så tager vi et gult, og til sidst det blå. Altså rød, gul og blå. Ej, vi følger ikke ret godt med, fordi nu står det blå midterst. Det går lige igennem det gule glas. Ja, vi prøver en gang til. Først det røde, og så det gule, og til sidst det blå. Og hokus pokus. Det blå står nu nederst og går lige igennem de 2 andre. Jeg tager lige blåen af glassene. De 3 tørklæder, dem lægger vi nu sammen. Vi kan lægge det ind i det blå tørklæde. Sådan. Ned. Og vi putter tørklæderne ned i det midterste glas med låg over, så der ikke skal ske noget. Så starter vi med et tomt glas. Og endnu et tomt glas. Og øverst, men ikke sidst, det blå. Og 1, 2, 3. Det blå står nu nederst og går lige igennem de 2 tomme glas. Men ikke nok med det, hvis vi åbner låget og kigger nærmere på de 3 tørklæder, så ser vi så, at nu er de bundet sammen. Ja, og jeg tror, at vi siger tak her fra haven i Skagen, fra Skagen Museum. Og vi siger vist alle 3 tak. Kan du lige bukke rundt? Hvem er det her? Og må jeg sige, hvad er der? Ja, altså, vores tryllestav, den blev forkølet, men tror du ikke, den kan hjælpe Hermod? Jo, det så vist. Ja, det lykkedes vist. Er du frisk nu, Hermod? Det er så alle glade jo. Han er frisk, og vi er glade. Så siger vi tak herfra. Tak for det. Og på gensyn. Det var så de 2 Skagens berømte, nu Danmarks berømte tryllekunstnere. Nu har vi lavet en Super 8-film om vores redningsbåd, som vi følger på den månedlige øvelse. Efter filmen skal vi snakke med en af redningsmændene, der er ombord på båden. Thank you.